Jeg er lige blevet førsteårshavelæge, ikke? Og så står vi med en slutseddel i hånden, og vi skal til at flytte i hus. Jamen, jeg er ikke nogen hustype. Nå, så du er mere sådan typen, der bor i Nordvest, eller hvad? Du er skrevet fra mig, Charlotte. Det... Jamen, kan man da godt hjælpe sin eks med at flytte en seng. Fuck. Hej. Hej. Jeg har en seng deroppe, der er gigastor. Det var ikke helt hårdt spændende. Kan du ikke bare tage på ryggen af? Det gør jeg altid. Jeg har en gave til dig, fordi du hjalp mig med sengen der. Den her foundation, den er altså rigtig god. Tak. Altså, du er ikke lige min mand, vel? Bare jeg ikke ligner en sindssyg fisse. Man kan godt tale i en entré. Ja, okay, nu er vi bare boet sammen i 4 år, så skal jeg bare stå i entréen. Ja, det er som min nye hund. I love you, Robert. I love Rebecca. Du har min foundation på. Hvad står du derovre med? Nej. Det er sgu da sødt. Hvad fanden var det her ud på, Charlotte? Kan jeg med dig? Charlotte, jeg vil bare gerne have dig tilbage, skat. Hvad gør du med de der mænd? Det er fordi, jeg er syr for folk. Jeg vil gerne kaldes lille soldat. Se så for det tøj af, lille soldat. Undskyld. Dans for mig. Det er din eneste chance. Du ved godt, jeg ikke danser. Hey, den der har de største bryster vinder. Jeg kan jo ikke være forelsket i dig. Du render rundt med et par ryg. Og skal have den skåret af og alt muligt.